I aften er nyhederne sådan cirka rykket ud i marken for at dække Dansk Folkepartis gruppemøde, som burde være overstået netop nu i lokalerne her bag ved mig. Så vi står og venter på, at Peter Skaarup og resten af Folketingsgruppen kommer. Her er han, Peter Skaarup. Hvad diskuterede I på aftens gruppemøde? Jo, men vi står fast ved vores forslag om at vise bare bryster til indvandrere, som gerne vil være danske. Men for nogle år siden var der nogle unge feminister, der sloges for kvinders ret til at bade topløse i københavnske svømmehaller. Der var Dansk Folkeparti det eneste parti, der stemte imod. Ja, men det er da klart. Vi vil gerne skræmme fundamentalisterne væk, bare ved den teoretiske mulighed om at se bare bryster i Danmark. Men rigtige bryster, dem skal kvinder så ikke vise frem, eller hvad? Det er klart, at kvinder har en ret til at vise bryster. De skal bare ikke bruge den. Så tager vi retten fra dem. Husk på, vi lever i et frit samfund, hvor man har lov til at gøre præcis, hvad man har lyst til. Bare man husker at lade være med at gøre det. Godt. Så terrorister og fundamentalister skal skræmmes væk fra landet med et frisind, I ikke selv er så vilde med. Nej, men hvis man bor i Danmark, så skal man ikke rende rundt med patværket fremme. Så skal det dækkes til, så yret ikke bare hænger der og dingler frit. Okay, tildækning, men en burka, det er så for meget, eller? Nå, men det er klart, man skal ikke vise for meget, og man skal ikke vise for lidt. Man skal vise lige tilpas. Lad mig prøve at skære det ud i pap. Man skal ikke kunne se vorterne, medmindre de sidder i ansigtet. Så skal man til gengæld kunne se dem alle sammen. Okay, apropos det svar, kan man sige. Liselotte Blixt, et af jeres medlemmer, skrev i jeres eget medlemsblad for nylig, at hun mente, at der ikke er kage og saftevand i venteværelserne hos lægerne længere, fordi indvandrerfamilier spiser al kagen og drikker al saftevandet. Er det noget, I står ved? Ja, det var noget, Liselotte mente for 20 år siden, da hun selv arbejdede på et sygehus for cirka 20 år siden. Og så lad mig lige understrege, at Liselotte altså kun ser ud som om, at det i virkeligheden er hende selv, der har et alle kagerne. Men nu siger du det jo selv. Altså, det er så 20 år siden, hun gjorde den observation. Og det er jo ikke noget, som nogen i sundhedsvæsenet har bekræftet eller kunne ikke genkende til. Nej, men der er masser af ting, som indvandrere gjorde for 20 år siden, som stadigvæk skaber problemer for danskere i dag. For eksempel så optager de alle de gode bordere på Storebæltsfærgen, og de fylder utrolig meget på dansegulvet, når man er til koncert med tøsedrengene. Så det er typisk indvandring. Er vi færdige her? Ja, det er vi sådan set. Skal du nå noget, eller? Ja, jeg skal til Pias gynekolog, der er Brunsviger om fredagen, med mindre syfilisperkerne har et det hele så. Peter Skaarup fra Dansk Folkeparti og det meste af Folketingsgruppen. Nyhederne sådan cirka. Tak for det.